Hey, det er Mr. V her. Gå ind og hør Steinbergs nye album, når det kommer ud. Og så finder jeg dig og knipper dig, så du ser, hvor ulækker du er. Hej, jeg hedder Lund D, og jeg laver musik. Og nu vil jeg gerne lige fortælle jer, at der kommer til at ske noget mega sejt lige om lidt. Så ham, der hedder Like Mig for helvede, han har faktisk lige lavet en gruppe. Og den her gruppe, den hedder Standby. Og den her gruppe, de laver en plade, som der kommer meget, meget snart, som der hedder Comeback, som I alle sammen skal begynde at høre. 100%. Og det bliver I nødt til, fordi jeg siger det, og sådan er det. Hej alle sammen, mit navn det er Oman. Jeg har sindssygt travlt lige for tiden. Men jeg har dog lige fundet tid til at lægge vejen forbi Standbys nye album og lægge et sindssygt sprøjt vers. Albumet kommer ud her senere 2021, og jeg synes, jeg glæder jer sindssygt meget, fordi det bliver super fedt. Så jeg glæder mig til at høre, hvad I synes om det, og så ses vi bare til den tid. Yo, derude. Kasper Bakker her. Boom, bap og kæpper. X to the max. Standby er ikke på standby længere. De er klar med et fucking album. Comeback. Ude snart. Sker der det fedt, pænt Danmarks bedste producer. Nu skal I bare høre her, fordi Standby er ude med et nyt album, der hedder Comeback. Og det skal I eddersprøjt med glæde til. Og det er Finny godkendt. Peace out. Ha' det lækkert. Woo! Hvad så der, jeg har til her? Går der nyt til den nye Standby-plade? Jeg så får en fucking frysepizza efter jer. Er det forstået? Hey, det er Natty her. Glæd jer til den nye plade fra Standby, der hedder Comeback, der snart udkommer. Og når den gør, så smut ind og lyt til den. Den bliver for fed. Hey, Chibo her. CTH i WPO. Skud ud til Standby af deres nye album Comeback. Ind og lyt. Hej, det er Kajsa her. Glæder jer til den nye Standby-plade, der kommer ud snart. I skal glæde jer til at høre. Hej, Christine her. Som man måske kan se, så står jeg midt i en flytning. Men jeg vil bare lige fortælle jer, at Standby kom ud med et nyt album, der hedder Comeback. Som jeg synes, I skal gå ind og lytte til, sådan uden tvivl gå ind og lytte til. Men jeg håber, I vil gøre det. Moin moin, Jørgen in the house. Bare lige sige, at Standby er ude med et nyt album snart, der hedder Comeback. Gå ind og giv det et lyt, det er fuld på det der. 6230 RKMC. Peace. Hey, Kasper T her. Jeg synes, I skal glæde jer til at høre den nye plade fra Standby, som udkommer på min YouTube-kanal, Dansk Undergrunds Rap i 2021. Hej, Jesper her. Hop ind og hør den nye Standby-plade. Den er ude snart. Jo, LK fra Joint Persona her. Hold øje med den nye Standby-plade. MPN, RK, feeds fra alle mulige. Mig for eksempel. Oman på produktionen. Hold jeres fucking øjne åben for det der shit, for det bliver vildt. Hej, René her. Standby. Kom og snakker os vildt glade. Come back. Ja, jeg tager vejret på. Det bliver en tsunami hit. Hej, hej der. Ditte mor her. Ude i sneen. Kun for at fortælle, at Standby lige om snart udkommer med deres nye album, Comeback. Tjek det ud. Hej, Tinder her, aka SnipNuk/T-Fox. Standby er kommet med en ny plade, der hedder Comeback, og jeg synes helt klart, den er værd at tjekke ud. Altså, på den plade er der nogle af mine yndlingsmænd. Altså, de er så fede alle sammen, og jeg lover jer, det kvalitet. Så gå ind og hør det. Sådan, hør det igen og igen. Sæt det på repeat. Fucking, altså, smadrer jeg trommehinder op med det shit. Altså, det er det bedste. Hey, det er Louise, aka Bimmer. Jeg synes 100%, I skal gå ind og tjekke den nye Standby-plade ud. Den er fucking fed. Yo, hello man. Det er Kjell og Dan. Jeg skal give den op for plan. Eller noget af. Det lyder åndssvagt. Men Standby kommer med en ny plade. Coming back. Simpelthen, det bliver så fedt, mand. De har virkelig sådan meget talent, de to drenge. Gå ind på deres Facebook-side, giv dem en like, vær klar på, at pladen den dropper. Det lige om lidt. Jeg siger peace out, men fuck, jeg glæder mig. Hej, jeg hedder Pia. Standby kommer snart med en ny plade. Hop ind og hør den, når den kommer. Hey, det er Ice, glæder jeg til Standby. Ny plade, ny comeback. Shoot! Ja, det er så lige fedt, hvis det så lige var en lydeffekt, men det har jeg ikke lige råd til. Men mit navn det er RQMC, og jeg er den ene halvdel af Standby. Vores plade Comeback, den er snart ude, og I skal gå ind og høre den, for det bliver fucking fedt. Det bliver faktisk røvfedt, det synes jeg. Gå ind og hør den. Hey. Det er MBN fra Standby. Jeg glæder dig til det nye album, der snart kommer ud. Det hedder Comeback, og tak til alle, der har været med til at lave videoen. Vi ses i dine højtaler. Jeg vil bare lige sige godnat for mig, Jette. Godnat.